Ja, hej så. Det jeg vil snakke om nu, det er det såkaldte freerider-problem og konsekvenserne for fagforeninger i den forbindelse. Man kan sige, det vi jo kan se i øjeblikket ikke i Danmark, det er, at de traditionelle fagforeninger, som forhandler overenskomster, altså det vil sige de store fagforeninger, der er medlem af LO, som HK og 3F og FOA, at de har problemer med at få medlemmer. Og det kan freerider-problemet forklare. Der er faktisk en god grund til, at folk, måske medlemmer, undgår at være medlem af fagforeninger. Man kan sige, når vi snakker om freerider-problemet, ikke, så er vi helt tilbage i en klassisk tekst af en amerikansk politolog, økonom, der hedder Mansur Olson, som skrev en bog i 65, der hedder The Logic of Collective Action. Og det handler om, det er altså kollektive goder. Og Mansur Olson, han er ude fra sådan en rational choice-tradition, eller måske den, der i virkeligheden fandt på den, eller var en af dem, der fandt på det. Og udgangspunktet her, hvad kan man sige, præmissen er jo, at man opfatter mennesket som et egennytte maksimerende individ, altså et rationelt individ. Og det har nogle konsekvenser for det, som man kan kalde kollektive goder. Og hvad er kollektive goder? Jamen kollektive goder, det er sådan nogle goder, som er ikke rivaliserende og ikke ekskluderende. Hvad betyder det? Jamen det betyder, at jo mere jeg forbruger af et kollektivt gode, jo mere er der stadigvæk til dig. Altså normalt så har vi det jo sådan med goder, at hvis jeg bruger nogle penge, som vi har sammen, jamen så bliver der færre til dig. Eller hvis jeg spiser kagen, jamen så er der mindre kage til dig. Men sådan er det ikke med kollektive goder. Altså kollektive goder, det er for eksempel sådan noget som frisk luft. Man kan sige, jo mere jeg trækker af frisk luft, jamen jo det betyder ikke noget for dig. Mit forbrug, det påvirker ikke din mulighed for at nyde det her kollektive gode. Du kan stadigvæk trække frisk luft. Uanset hvor meget jeg prøver, altså jeg kan ikke, hvad kan man sige, få dig ud af den her. Vi er ikke rivaler om det her kollektive gode. Jeg kan heller ikke nægte dig at trække den friske luft. Altså så skal jeg jo til at binde dig fast og knæble dig, ikke? Og det vil jeg jo ikke gøre. Eller det er i hvert fald ikke det, der handler om. Man kan ikke nægte andre at forbruge det her gode. Så det er altså det, der ligger i det ikke rivaliserende, ikke ekskluderende. Og andre eksempler kunne være sådan som forsvaret. Man kan sige, det at vi har nogle institutioner i Danmark som et forsvar og et politi og sådan noget. Altså det at du forbruger det betyder ikke at jeg ikke også kan hvad kan man sige, nyde godt af at der er et dansk forsvar til at forsvare de danske grænser eller et politi til at skabe sikkerhed. Og jeg kan heller ikke nægte dig at bruge det her danske forsvar. Altså jeg ved, at du er dansker og bor i Danmark, jamen så får du det her gode. Ikke? Andre kollektive goder kunne være veje og så videre. Ikke? Og det vi så kommer til nu, det er fagforeninger. Fordi hvis nu vi ser på overenskomster som sådan områdeoverenskomster, det vil sige, at for eksempel hvis man er ansat i en butik, i Føtex, jamen så får du løn efter en bestemt overenskomst. Og det er sådan set ligegyldigt, om du er medlem af en fagforening. For det der er sket, det er jo, at HK er gået sammen med arbejdsgiverorganisationen og har fastsat nogle bestemte overenskomster, sådan så at alle de mennesker, der er ansat i butikker i Danmark, de får en bestemt løn. Og det er jo sådan set uanset om du er medlem eller ej. Det er klart, at fagforeningen vil gerne have dig til at være medlem, men det er ikke noget krav. Du er stadigvæk garanteret den her løn, hvis det er en områdeoverenskomst, og det er de fleste overenskomster i Danmark. Og så har vi problemet her, ikke? Og det er det der freerider-problematikken omkring fagforeninger. Fordi at det der så er rationelt, hvis du er et egennytte maksimerende individ, og det er mennesker ifølge rational choice teori og sådan en som Mansur Olson, så er det rationelt for dig og lad være med at være medlem af HK, fordi så sparer du de her 1000 kroner hver eneste måned, du skal give til fagforeningen, men samtidig så får du jo den her overenskomst og den høje løn, som alle de andre medlemmer, som betaler til HK, faktisk er med til at få forhandlet igennem. Og det kan man sige, det er nok ikke specielt socialt, det er rimelig asocialt, men det er rationelt, fordi man kan sige, hvis man er et individ, der ser på, hvad får jeg til syvende og sidst i min punkt ud af det her, hvis man ser på bundlinjen, jamen så får jeg mere ud af det ved at spare kontingentet og samtidig få den høje løn. Fordi alle de andre, de er jo stadigvæk medlemmer, ikke? Så der er en overenskomst, og der er en høj løn. Så det rationelle, det er faktisk for et individ at være freerider, altså at lade være med at være medlem af fagforeningen, og dermed spare kontingentet og stadigvæk få den høje løn.
Problemet er selvfølgelig, at hvis mange har den her freerider-adfærd, jamen så begynder man at erodere legitimiteten for overenskomsten og fagforeningens autoritet og legitimitet. Og det er selvfølgelig noget, der på lang sigt skaber problemer. Men man kan sige, for det enkelte individ, så er det ikke det, der er problematikken. For det enkelte individ, så handler det om at fokusere på, hvad får jeg ud af det. Og det er freerider-problematikken. Og den kan man sige, den kan man overføre til alle mulige andre problemstillinger. Altså for eksempel frisk luft og et godt klima. Jamen vi vil alle sammen gerne have et godt klima og frisk luft, og at der ikke er global opvarmning. Men vi vil også samtidig gerne have biler og forbrugsgoder. Ikke? Og det er så et problem for CO2-udledningen og global opvarmning og miljø i det hele taget. Ikke? At netop miljøet også er et godt og rent miljø er et kollektivt gode. Så der er altså basis for at freeride, når man er et rationelt individ, og det er jo det, vi ser, desværre kan man sige, ikke rigtig mange steder i verden. Ja. Det var lidt om freerider-problematikken.